Jeg synes, der er en, der gemmer sig herovre. Jo, kom så. Forest. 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 Det er ikke dig. Du er blevet væk, Forest. Vores lille Forest. Ja. Så, kom. Kom, Forest. Stasia, til stille. Kom så, Mulle. Stasia, kom herop. Stasia! Stasia, kom herop til dine børn. Så, kan du ikke kalde dem over til dig? Jeg får det... Kom, Mullerne. Jeg kan dårligt nok film. Mulle. Er det ham? Ja. Hej med dig. Hvad så, Scooby-Doo? Scooby-Doo. Scooby-Doo. Skal du tisse? Stasia flytter lidt. Her har vi moren. Stasia. Her bevares. Stasia, flyt dig lige. Så, ja. Kom så, ja, kom så, Forrest. Ja, kom så, Forrest. Stasia. Stasia er ikke så vild. Stasia, kom her. Altså, hvad har jeg gjort, siden I kommer herover? Hvor godt, din pige. Godt, hvor er det godt. Hjælp. Mor, Super. kan du ikke hjælpe? Så synes jeg lige, I strammer den. Så. Kom, Forrest. Forrest, kom. Forrest, Toto, kom. Jeg kan prøve mig at lave mærkelige lyde. Bolle. Snowy, kom. Skal jeg til den igen? Så kommer de på fuld knæ. Stasia, hold op. Hvor skal du hen, Forrest? Føj. Hvor blev han af? Der. Nej, det var ikke ham. Du er lige der. Er det ham der? Ja. Kom Det- så, Forrest. Jo. Forrest, kom så. Ja, kom så, Forrest. Det var godt. Prøv at stille ham op. Sådan du kan stå. I dine små tykke ben. Det er svært, når græsset er så højt. Så. Det gider vi ikke, vel? Forrest. Kommer det lige. Au, for pokker, der er en, der bider. Jeg skulle ikke tro, det er nok det her. Der er